Hej sammen og velkommen til Amnesia. Vi skal køre den custom story igen her. Og jeg er så pisserej på det spil her. Men lad os bare gå i gang, og det her det skulle vist være en rimelig creepy en. A Daughter's Rescue. Shit! Nå, så er vi her da. Ja. Okay. It's locked. Jeg har ikke nogen nøgle. Er der nogen nøgle? Hvem er den der? Ej, der føler jeg mig sat med låst inde nu. Hvad fanden? Det er der billeder der, kan man ikke tage det ned? Nej, man kan det ikke. Hvad gør vi? Kan man ikke tage en af bøgerne ud, så lige hemmelig vej? Nej. Prøv lige igen her. Der var altså ingenting i. Jeg kan simpelthen ikke se, hvordan det skulle være. Vi stjæler lige alle kasserne derovre. Nej, godt. Der kan I stå fint derovre. Det er noget, hvis man går ind og lukker. Nej. Det er helt seriøst, der er ingen herinde. Det er jo... Der er ikke engang en lille nøgle her dernede, der er gemt. Altså, hvis det her det er en custom story, der skulle give mening. Hvad fanden skal man altså? Man kan ikke gøre noget. Kan man ikke? Der er ingenting. Der er ingenting. Åh, jeg fandt den! Jeg fandt den! Genialt. Der var en chamber's key. Godt gemt. Vi videre. Åh, jeg troede, det var låst. Det var lige forstået. Var. When we call to see, oj, det er ulækkert. The teddy bear here to play. If you don't uden pisse, play med dyn på. With us, then we will kill you. Det er simpelthen fuld lækkert, det her. It was a nightmare. I have to find my daughter. But why am I in the prison? And I still have this dagger. Still a dagger. So scare me now. Kan man nemlig godt. Den er der. Den er låst. Der er stadig der gang. Jeg bliver så sur, hvis ikke det er den her. Hej!
girl. Her mom, Catherine, is the queen here. The king had abandoned the castle about a month ago for an unknown reason. Since then, the prison became very strange and poorly maintained. It has been 2 days since I have heard from anyone. No food, no drink. I think I'm gonna die. If you are reading this, it's because I am probably dead. The only thing I... not repeating my adult. And, yes. I did it. Oh, shit! It's just Logan. Sign of the guards. I wonder what's going on. I can't take them. I wonder what's going on. Jeg kan godt forstå, at du er blevet fængslet her. Det var da godt nok en rimelig grim stemme. Nej. Løsningen er lige inde bag den her dør, kan man. Det kan vi ikke. What? Kom så, kom ned. Det er ikke langt. Og herinde, det dårlige bibliotek. Med minimal antal bøger. Ah, vi skal udenfor. Vi har da lige været en tur udenfor, og det var sådan set ikke det spændende. Det mest spændende, der skete derude, men så kommer man indenfor. Og så går fætter Guf bare over i hjørnet her. Men jeg synes... Fjer. Jeg kan ikke tage dem op. Jeg kan kille dem. Hallo? Du er væk. Han er væk. Det var dejligt. Nå. The corridor. Lad os lage. Hvis PewDiePie så det rum her, så vil han da skrige. Barrels. Så kan der noget om bag. Laudanum. Laudanum, hvad er det, der hed? Ja. Nå. Må ikke, vi har en biker, der ligger og gemmer sig om bag. Åh. Jeg tror nok lige, vi havde. Skal man ned? Så. Det lyder som om, når man går ind i en butik, sådan... Du-ding. Men altså... Hvorfor gør det? Jeg skal holde op med at sige. Vane. Oh. Og det her, det er simpelthen
Ainorka Poi Nyushuro Reo Ikekni. Wait, this is the sheet Catherine was talking about. I don't think I should read these lines. Så er det godt, jeg ikke læste den og oversatte den til mig selv. Der var en tynde. Jeg tror, jeg skulle dø. Satan, man ligger bare op i armene, men det er bare noget, der giver muskler, det her. De bruger en masse barrels. Det er ikke alle, der kan det. Tears. So many tears. When my husband left me. Ja, det er sgu sådan på hende. Men vi har sgu så mange andre ting at tage os af lige nu. Det er, jeg lige har set et monster. Nu stopper den simpelthen. Hvad er det? Hvad er den der? Nu går vi. Nu gider jeg ikke, hvad han er. Dumt rum. Det kan jeg bedre lige gangen. Jeg ved, at gangen den er meget mere fredfuld. Ikke skærlyd! Eller skærlyd. Sådan nogle... Er det sådan nogle violinlyd, der bare lige skærer i? Så er der ikke en gys. Hvorfor er der storm her? Hvordan er det et dumt sted? Har de ikke lukket vinduerne? Næste mission. Luk vinduerne. Jeg kan ikke sove for den gang. Det kommer lige i slow motion. I'm sexy and I know it. Hej alle sammen, og ja, det var part 1. Jeg har spillet lidt videre, men det ville blive for lang video, hvis jeg skulle sidde og klippe 40 minutter sammen hver gang. Så jeg er ikke færdig med Custom Story endnu heller. Det er en mega lang en, og der kommer selvfølgelig en part 2 og måske en part 3. Nu må vi se. I skal huske at like og subscribe og kommentere videoen, hvis I kan lide det. Og ja, vi ses derude.